Det er en sjov lille leg, vi har sat i gang nu her, fordi at jeg har smidt nogle godbidder ud på græsplænen, og Wendy ved godt, at lige præcis de her to hunde, det kunne I høre der, lige præcis de her to hunde, de gider ikke lege med andre hunde, og heller ikke med Wendy. Heller ikke, selvom du er en sød lille valp. Og prøv lige at se hendes adfærd. Hun gør alt. Jeg er en valp. Hun trækker bare valpekortet hele tiden. Hun prøver at lave så dæmpende adfærd over for de to. Det er helt vildt. Og det er jo ikke, fordi hun ikke vil. Hun vil super gerne være en del af det. Og det, jeg så bare hjælper hende med, det er to sekunder. Det er, at jeg tager nogle godbidder og smider der ud og prøver at få hende med til at lave nøjagtigt det samme, som de andre gør. I kan se, der smider jeg lige en hel masse godbidder derud. Det er for at få hende til at lave nøjagtigt den samme adfærd som de to. Fordi hvis du skal være sammen med dem, lille skat, så er der kun én metode. Det er arbejde, og det er det, det handler om. Og det er det, det handler om for Honey og Smilla. De er to træningshunde, som vi bruger sindssygt meget i træningen på andre hunde, når vi har dem inde i træning. Og lille Wendy, hun er jo kun 10 uger gammel for fanden. Og hun... Vi har jo flere hunde. De her to, de er jo... det er dem, der ikke gider lege. Og det er dem, der siger fra og siger, gå væk, du er lille, du er en idiot. Men de vil også sige det, når hun er 2 år. Det vil sige, der gør hun det jo så bare ikke mere, fordi der har hun lært, at når de to skal man ikke gøre det ved. Så har vi hendes far og Ishi. De store voksne, de gider hende egentlig ikke. De ignorerer hende bare. Det vil sige, de siger ikke engang fra. Det er en anden adfærd jo. Og så forsøger hun jo at slik dem på mundvin og alt muligt andet. Sin far og morfar. Eller bedstefar. Ja, det er morfar. Men det kommer hun altså ingen vejen med her. Og hun kommer heller ikke nogen vejen med det med sin morfar og far. Og så har vi til gengæld Ibi og Nilo, som også er voksne. En god tante og en god onkel. Det er ikke familie, men vi kalder det bare tante og onkel. De gider godt lege med hende. Og det er jo et eller andet sted fantastisk. Det gider hendes mor selvfølgelig også, Vendetta, det er klart. Men de gider godt lege med hende. Det vil sige, hun får egentlig 3 forskellige oplevelser af at læse de andre hundes sprog. Og det er jo sindssygt vigtigt. Det er jo vigtigt, at det er, at hun egentlig får smagt lidt på, at jeg skal sådan set sidde og scanne, hvilket hun er rigtig, rigtig god til. At sidde og scanne. Nu fik hun øje på mig og hørte min stemme. Sagde hun, skal jeg lige over lege med Smilla? Nå, nej, det skal jeg heller ikke. Hun skal jo sidde og scanne, og hun skal jo scanne, hvad er det lige for en hund? Kan jeg lege med den? Kan jeg ikke lege med den? Og alt det her skal jeg jo bruge fremadrettet med min hund, fordi jeg vil godt have, at den lige lurer den anden hund og siger, hey, er det en, jeg kan være sammen med? Og i så fald, hvordan kan jeg være sammen med den? Og det er faktisk det, hun er i gang med at lære lige nu. Og det er derfor, jeg sådan spontant har afbrudt min frokost, og egentlig bare vender mig om på stolen og gør det her. Nu regner det derude, det er, hvor de er. Men det er de jo ligeglade med. Det er jo ikke det, det handler om. Nu kan jeg se, nu har de fået støvsuget de her godbidder. Så jeg tager bare lige nogle flere. Bare for, at jeg gerne vil holde gang i den stemning, der egentlig er. Og de snærer ikke af hinanden for godbid for at få fat i godbid. Det er ikke det, det handler om. Det gør hundene ikke, når vi træner dem til det her. Så skal de jo egentlig bare sige, at der er sikkert en anden, jeg kan finde et andet sted. Men det er slet ikke det, der er i hendes store interesse. Det her bare, hvordan kan jeg være sammen med de to? Jeg vil så gerne. Men det er jo ikke hendes første møde med dem her. Hun har jo, vi har jo selv breedet hende, så hun har jo været her 10 uger, kan man sige. Men det er bare sjovt at se. Der fik hun øje på en lille godbid, ikke? Og så tog hun den og spiste den. Og det er det, jeg gerne vil have hende til, det er at sige, jamen prøv her, måden at være sammen med de to her, lige præcis de her to, det er at gå rundt og lave det, de gør. Altså kopiere dem. Kopiere det, de gør. Der sagde Smilla lige fra, det er den helt hvide der. Hun er jo hende der, hun er jo et datter af hende derovre. Så det er det. Og nu begynder det at regne sådan lidt mere voldsomt, men de er stadigvæk ligeglade, fordi hundene de er jo optaget af det, de går og laver, og det er jo fedt. Det er jo kun, der findes jo ikke dårlig vejr. Os, der er hund, det findes jo ikke dårlig vejr. Sådan er det jo ikke. Vi skal ud med vores hunde uanset hvad jo. Også når det er minus og alt det, og sne og alt andet. Men det er så fedt at se den der. Det her er som sagt bare en spontan video, jeg bare lige laver. Og nu begynder hun, kan I se det? Nu begynder hun at...
her efter 5 minutter, så begynder hun at snuse i jorden. Hun kommer så hen til mig nu og siger, far, de der to, de er fandme ikke til at hugge og stikke i. De der to tanter der. Så nu sætter jeg mig lige hen og scanner, som I kan se. Jeg elsker, når hunden de scanner. Så sidder hun og scanner på, hvad er det, de laver derude. Så det er hendes billede, det ser sådan her ud, når hun sidder dernede. Og der er læring i det. Der er så stor læring i det, hun laver der, at okay, jeg går lige op på terrassen. Det er sådan en safety zone. Jeg smider lige nogle flere gåbider. Det er sådan en til de to der, ikke? Det er sådan en safety zone for hende. Hun kan godt lide at være her. Det har vi trænet rigtig meget at sidde på terrassen, hvilket vi også skal bruge, når det er, at hun skal på café selvfølgelig og sådan nogle ting, ikke? Men nu scanner hun og lurer mig, om ikke, at hun på et tidspunkt, enten så kommer hun hen til mig og siger, far, de er nogle to tosser, de der tanter der, eller også så går hun ud og laver et forsøg med jer og siger, jeg prøver lige igen. Og hvad vælger hun så? En tredje ting, at gå hen og få noget at drikke. Tror jeg herovre bagved. Kan man lige se. Sådan der. Hun er her under bordet. Altså skat, er de ikke til at arbejde med de to, hva'? Er de ikke det? Nu kan jeg invitere hende herud igen. Det vil sige, nu sidder hun jo der, og det er hun jo blevet belønnet for rigtig, rigtig mange gange. Jeg inviterer hende lige med ud og er en del af det. Kom skat. Bare fordi jeg kan. Lige så stille og roligt. Sådan der. Men det her scanning og kopiering og møde hunde i med forskellige... Det er sådan der. Så sætter man sig lige ned, fordi det er jo noget, man kan, ikke? Det var rigtig godt scan. Det får de jo allerede, fordi de er helt små. Det har vi jo trænet i 2 uger jo. Så det er det. Men scanning og kopiering af de andre hunde, det er bare verdens fedeste indlæring for en hund. Sådan er det. Nå, jeg kan jo blive ved med det her. Det vil jeg ikke. Nu vil jeg gå over, så vil jeg spise den frokost der. Og så siger hun, jeg går sgu lige med. Synes jeg, det er en god idé, skat. Så jeg går lige over og spiser min mad, ikke? Som fruen her har. Hej, skat. Hej. Du er lige på. Det er altså hende, der filmer normalt, ikke? Nu er det bare taget sådan helt uden... Bare med en mobiltelefon. Bare lige hævet lidt blå. Ja, bare lige med en mobiltelefon. Så god dag til jer andre. Hej.